Og action. Jeg er ved at brygge mig en frisk kande kaffe. Klokken den er 11:30 snart. Postemanden har været her. Og det har stået og kopieret 20 timer snart. Og kommer til at tage resten af dagen og natten med. Fordi jeg har 250.000 filer til til det virtuelle verden, textures og midi-filer, objekter og alt muligt andet. Så jeg glemte, hvor lang tid det tog. Men jeg laver lige, jeg har en kopi af det et eller andet sted. Jeg tror faktisk, den ligger på det i forvejen. Men nu kører det færdigt, for jeg tror, jeg skal smide den her ud her. Jeg kan ikke blive ved med at gå og samle på alt muligt gamle skrammel. Så jeg laver en ny frisk kande kaffe, så jeg har lyst til at drikke et pøl i dag, men det går ikke, jeg bliver syg af det, jeg kan simpelthen ikke tåle det. Bare efter 3 øl, så bliver jeg rigtig dårlig, og så ligger jeg dårligt 3 dage efter det, så det er sgu ikke så sjovt. Men jeg har 2 kolde pilsner, står der endnu, men jeg kan simpelthen ikke tåle mere. Men jeg har rykket mit drone-halløj. Og jeg rykket herinde nu. Der er simpelthen, jeg er kommet. Jeg har købt en brugt drone i blåvis for 100 kroner. Og så gav jeg ham 55 kroner til porto. Men det er desværre en gammel version. Hobson 107L. Så jeg vil lige tænke over det. Jeg mangler en motor fra den her 108. Så jeg muligvis jeg vil pille med at lige prøve at flyve med den først. Det er en gammel version 1. Så, men jeg har rykket an mit dronehalløj. Det her mikrokamera er kommet. Det var meningen at jeg vil sætte man starter det her ved at trykke her. Men det skal lige oplades. Jeg skal lige se på det. Det er så forvirrende for mig, når jeg får nye ting. Så fordi jeg skal vende mig til det. Men det kan man sætte under med en elastik her. Og den vejer 17 gram. Så jeg har set, at den skulle lige kunne løfte den. Men det er jo noget, man skal teste. Så men det er HD-kamera. Og med lyd, det her. Så taber jeg dronen på gulvet. Og det er en forvirret reporter, John Olsen, fra Monko TV og Monko Drones. Jeg er forvirret og træt. Jeg kan ikke overskue, når der sker så mange ting hele tiden. Men kommer en masse nye ting. Og hvad kom der? Ja, i forgårs kom der den her digital vægt. Så men det her, der er faktisk forskel. Det her, den der lidt mørkere her, jeg kunne allerede mærke, da jeg har i hånden. Det her, det er den gamle version batteri. Den er faktisk 0,5 gram tungere. Den er 8,3 gram. Og det her originale, den er kun 8,1 gram. Okay, så jeg kan jo nok ikke mærke 0,2 gram forskel. 8,5, den er 0, ja det kan jeg ikke engang huske, det er alt for mange tal til mig. 8,5 minus 8,2. Nej, der er kun 8 gram, så havde jeg målt rigtigt før. Det var, den vejer 8,1 gram, og den vejer 0,5 gram mere. Det kunne jeg faktisk veje, eller mærke i hånden 0,5 gram. Så, men det her kamera her, det var 19,1 gram, men det er så fint nu, det selv det her låg her, der sidder det her, det var altså også noget, der sidder sådan en lille linse her, og den kan man ikke engang veje, jo den var 0,2 gram, den her linsekappe. Så uden det,
Der sidder også et klistermærke. Det lader vi sidde der, men det hele tæller. Men det var jo cirka 19 gram. Lidt over 18,2. 18,6 gram. Men det er 0,1 gram, så det er mine ånde. Når jeg ånder ned på vægten, så svinger den. Så. Men lidt under 19 gram. Det er HD-kamera med lyd. Og det kan optage, jeg tror, 40 minutter. Og der kommer nogle kabler til. Men nu er min kaffe ved at være færdig. Jeg bliver simpelthen så forvirrende. Så jeg skal også finde ud af, hvordan jeg lader det op. Jeg tror, at det her det er laderkabel, der er i den her pose. Jeg tror simpelthen bare, fik jeg den her linsekappe på? Nej, det fik jeg heller ikke. Så jeg tror simpelthen, man skal starte med at lade den op. Ja, men den her kamera står også på 1x zoom, så det hele er lidt forvirrende. Så jeg tror, opladerkabel. USB, det må være det her i den her pose. Så der er sådan noget velcro, man kan sætte under. Men jeg har noget andet velcro også, jeg har købt. Jeg har købt noget andet velcro der. Men jeg tror ikke, jeg vil begynde at klistre en masse på. Og det her det er til nøglering. Jeg tror, jeg har ikke nogen bil, men jeg tror, at det ligner sådan en, man bruger til en bil. Men jeg har den her med hvidvinkel på. De andre har kun en lille dins. Så jeg tror, det er meningen, at det skal ligne sådan en til en bil. Ja, det hedder også en key til. Men jeg har aldrig egen bil, og jeg ved ikke, hvordan en nøgle ser ud til en bil. Så jeg kender ikke sådan nogle rige mennesker med biler. Så putter vi ned igen her. Men jeg tror, det er det her USB-kabel, vi skal bruge. Og der er faktisk noget frisk kaffe derude. Så jeg tror faktisk, det er det samme, at man propper det her mikro ind i her. Og så har jeg den her powerbank batteri. Og så tror jeg bare, vi trykker på strøm. Der er noget rødt, der blinker. Der er noget gul, der blinker her. Og muligvis den optager, når den er gul. Det her er måske muligvis første optagelse, men jeg ved det ikke, men lad den lige ligge lidt, for jeg skal have fat i manualen. Men nu er den grøn, så. Men jeg ved ikke, hvad den gør der nu, men jeg lader den lige ligge lidt, så man nu skal have en kop kaffe. Og det her det er sådan en måler, og det, man, jeg ved ikke rigtig, hvorfor ligger her. Jeg skal ikke måle lige noget nu. Den ligger hen. Det er alt for forvirrende for mig, det her. Ja, det er alt for mange ting og ledninger, og jeg er allerede helt forvirret der. Så jeg mangler sådan en lille hylde. Og det er mit løjetråd her. Så det her, det der mikrokamera. Det er posen. Så det er allerede alt for forvirrende for mig, og det er ledninger, og nu putter jeg så det her låg på. Så jeg ved ikke, om det optager, så lægger vi det hernede. Der. Det her det er til Android-telefon. Man kan putte det, men jeg har aldrig ejet smart. Jeg aner ikke, hvordan det virker ting. Og det her, det, man kan putte det til AV-kabel, det er vist til fjernsyn. Man kan putte det på TV og alt muligt andet. Så, men det er alt for forvirrende for mig. Og jeg tror, vi skal ud, og vi forlader det her nu. 9 minutter der. Det er sgu nogle lange videoer. Så vi forlader det gale hjørne her. Og drikker en kop. Jeg skal også have prøvefløjet den drone der. Men det vil jeg lige optage bagefter der. Den virker på min sender her. Så. Men det skal vi lige prøveflyve den. Så jeg ved ikke rigtigt, om jeg skal til at proppe motor eller muligt af. Så jeg har også noget lader her. Men det til kamera og... Den her er til de der powerbank batterier, men jeg tror jeg skal rykke så meget ind i mit soveværelse, have sådan nogle underlige lader og ting. Og kaffen er færdig, så vil jeg tage en kop kaffe.